Og årets mountainbike-rytter er Annika Langvad. Klapsalver, det kan hun ikke, for hun kunne desværre ikke være her i aften, så til at modtage prisen, der har vi her på scenen hendes bror Simon Langvad, og vi skulle også have Philip Hansen, Holte Mountainbike Club. Jeg kan kun se en. Philip Hansen, Holte Mountainbike Club, til at modtage prisen. Men under alle omstændigheder, så har Annika sendt en videohilsen. Hej alle, jeg er ked af, at jeg ikke kan være sammen med jer i aften. Det er fordi, at jeg er på træningslejr på Cypern i øjeblikket. Jeg er nede og forbereder mig til den kommende sæson, hvor jeg har mange store mål. World Cup-sæsonen starter her til april måned, så gælder det om at være skarp til den tid. Jeg er meget glad for, at jeg har vundet, og jeg er meget glad for alle de stemmer, jeg har fået. Det betyder rigtig meget for mig. Jeg håber, at I får en fortsat god aften, og hygger jer rigtig, rigtig meget. Hej! Fik Philip Hansen også på scenen. Goddag, Philip, fra Holte Mountainbike Club. Kom lige herud, Philip. Du er jo sådan set, har jeg lavet mig fortælle, en af grundene til, at Annika er nået så langt, som hun er, at hun er blevet så god, som hun er. Så du er vel også lidt stolt? Jeg er meget stolt. Jeg vil ikke tage så meget af æren, tror jeg. Altså, Annika har jo ikke cyklet i ret mange år. Det er ret fantastisk og i sådan en klub, som vi har i Holte Mountainbike Club, at have fulgt med i den der udvikling, hun har været. Altså, man kan sige, hun startede jo lidt som Bambi, men er blevet en gazelle på rekordtid, ikke? Hvor, altså, hun tager jo lidt af selvtiden på sådan nogle ældre herrer som mig, som egentlig synes, vi kunne godt cykle lidt. Det har vi ligesom fået med ind i jorden, det kan vi egentlig ikke rigtigt. Vi skulle ikke rigtig følge med. Er det en gave for fødslen, eller er hun træningsflittig? Hvad er det? Jamen, det er en gave for fødslen, og så er hun ekstremt flittig, ikke? Hun er professionel helt inde i nerven. Så hun har alt det, der skal til for at ligesom at bryde igennem, ikke? Og man kan sige, at jeg er glad for på mountainbikesportens vegne, at hun er der, ikke? Fordi hun kaster noget nyt fokus og løfter hele niveauet, ikke bare blandt pigerne, men så sandelig også hos herrerne i mountainbikesporten. Jeg vil sige, at jeg nikker genkendende til det der, for jeg har cyklet med i meget kort tid med Annika ude i skoven, og det er altså ikke en sjov fornøjelse, så skal man være rigtig, rigtig skarp at få. Så hun er skarp. I skal i hvert fald have tillykke med hende. Simon, du kan komme og modtage statuetten og tage den med hjem til din søster. Og så siger vi i hvert fald herfra et rigtig stort tillykke til vores mountainbike-rytter, som er Annika Langvad. Bye bye, thank you.